Deres kongelige højhed, kære publikum. Velkommen til koncerten, hvor vi fejrer Sankt Annæ Pigekors 40 års fødselsdag. I august 1973, der begyndte man at optage piger på Sankt Annæ Gymnasium. Det er sangskolen, som hidtil havde været en drengeskole for Københavns Drengekors Drenge. Den flyttede nu i 73 ud til Sankt Annæ, eller fra Sankt Annæ-matriklen i Indre By, ud til den nye store skole på Sjælør Boulevard i Valby. Tiden som drengeskole var forbi, og for at gøre sol og vind lige, så oprettedes sangskolens pigekor for de nye klassekammerater. I løbet af sæsonen 73-74, så holdt pigekoret sine første koncerter. Allerede ved juletid i 73, så indledtes pigernes tradition med de flotte Lucia-optog. Med et efterhånden stødt stigende aktivitetsniveau blev koret et meget efterspurgt ensemble, der i dag er kendt og værdsat under navnet Sankt Annæ Pigekor Copenhagen Girls Choir. Rigtig mange af sangskolens piger og drenge har gennem årene fortsat den musikalske uddannelse her på Det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Og derfor er vi meget glade for at kunne afholde Sankt Annæ Pigekors jubilæumskoncert her i konservatoriets koncertsal. Og vi er stolte over at kunne præsentere Ditte Højgaard Andersen, Johannes Manov og Philip Schmidt Madsen som hovedsolisterne ved koncerten her i eftermiddag. De er nemlig alle tre tidligere sangskoleelever, og de har alle tre i dag en flot karriere som solister, både her i landet og på den internationale arena. Gennem alle 40 år har det været Sankt Annæ Pigekors varemærke at opføre nye værker og nye korarrangementer. Og det er derfor også temaet her ved eftermiddagens koncert. John Franzen er en af Danmarks mest anerkendte nulevende komponister. Sidste år uopførte DR's symfoniorkester og kor hans store Requiem. Og Sankt Annæ Pigekor har på baggrund af den succes bestilt en messe til uropførelse ved jubilæumskoncerten i dag. John udtaler selv om sit nye værk. Jeg har i mange år været optaget af kirkelig liturgi som en slags stiliseret teater. Ritualet som drama. Det var en af de bærende idéer bag mit Requiem, som blev uopført i DR i april 2013. Sankt Annæ-messen. Her forfølger jeg samme intention. Messen består af de klassiske latinske og græske messeled, og indimellem dem har jeg placeret forskellige tekster, der samler sig om temaet kærlighed. Teksterne er dels hentet fra Bibelen, blandt andet højsangen, og dels er det bønner og salmetekster, altså forskellige forfattere som Kierkegaard, Brorson, Grundtvig og Simon Grotrian. John Franzens messe til Sankt Annæ Pigekor udgør hele første del af eftermiddagens koncert. Som det fremgår, så består messen altså af mange forskellige satser, som tilsammen spiller cirka 40 minutter, og jeg skal derfor bede jer om at undlade at klappe imellem satserne, men vent til sidst. Og efter hele denne første del, så er der cirka 20 minutters pause. Rigtig god fornøjelse.